projekter som vores, vil nogen sikkert spørge. Jeg synes, i jagten på mangeårig uddannelsesnopperi og videnssamfund, som vi har været meget optaget af, der har vi glemt nogle nære, basale værdier. Og vi har især glemt, at ikke alle kan honorere de her krav, vi stiller. Det er nu så småt ved at gå op for os, at vi måske også kan se sådan frem i tiden, der får vi brug for praktikere. Vi skal ikke alle sammen være kendt alt og kendt intet, men vi får også brug for praktikere. Det er vigtigt at huske på i forhold til den målgruppe, de vigtige basale værdier som nærvær, empati og omsorg, hvis vi mener alvorligt, at vi gerne vil have alle med. Også de, der har haft en lidt vanskelig opvækst, nogle svære odds fra starten, de har netop brug for, at der er nogen omkring dem, nogen til at samle op, nogen, der er en stabil faktor, hvis vi gerne vil have dem med. Hos os, der mener vi, at vi gerne vil have alle med. Og de mennesker, vi arbejder med, de er i virkeligheden ligeglade med ord som inklusion og implementering og vidensdeling osv. osv. De er også ligeglade med teorier, som man betjener sig af ude i kommunerne, modeller som Lean og BUM og hvad det ellers har heddet igennem tiden. De er alene interesseret i det, vi kalder paragraf 1 i lov om almindelig sund fornuft. Så det er den paragraf, vi betjener os allermest af i den måde, vi arbejder på. Det er også den paragraf, når jeg ser tilbage på mine 30 år, snart 30 år i faget, så er det altid den paragraf, der har rykket mest og længst. Så den kan ikke erstattes af noget bedre, uanset hvad man finder på. Så er paragraf 1 i lov om almindelig sund fornuft. Det er den, jeg bruger allermest i min dagligdag. Så hvis man skal kode ind til benet, så er der for så vidt ikke noget nytænkende, noget smart eller noget floskeri i det, vi gør. Vi gør det, der ligger lige til højre benet i socialt arbejde. Vi gør det, som er nemmest og mest lavpraktisk. Og man kan sige, hvis man skal sætte ord på, hvad den model hedder, vi egentlig beskæftiger os med, så er det sådan cirka 50% Sigrid Riise og 50% Hanne Reintoft. Det er sådan, at vi arbejder som udgangspunkt. Vi må også konstatere, at af alle de borgere, vi får henvist i vores 3 projekter, så har vi mellem 65 og 70% af dem, der kommer videre i enten arbejde eller uddannelse. Og så vil jeg lige sige til de indvidede her, at den målgruppe, vi primært beskæftiger os med, er mellem 18 og 29 år, og dem, der i dag så flot hedder matchgruppe 2. Det er vi jo også ligeglade med, hvad de hedder. De er interesserede i, om vi kan hjælpe dem videre, men det er jo så til de indvidede i det. Men det kræver nogle seje træk, hvis man gerne vil have alle med. På den anden side, så kan vi jo også konstatere, når vi får henvist nogle borgere, at kommunen har været bekendt med problemet i årevis. De har levet med det nogle gange i 18, 20, 22 år. De har kigget på det, de har kendt det, men de har ikke selv formået at flytte det videre, eller i hvert fald ikke gjort noget ved det, som har rykket tilstrækkeligt. Og for mig at se, så har det noget med tiden. Det er tiden. Det kan lade sig gøre, men det er ikke gjort overnight. Så man kommer ikke udenom jo, at det kan betale sig. Vi har lavet lidt udregningsmodeller igennem tiden. Det kan betale sig, og det kan betale sig at ændre på og forsøge at få alle med. Jeg vil fortælle lidt ganske kort om vores 3 projekter. Vi har Café Havehuset her, som vi driver på 2 ben. Vi driver dels et opkvalificerende projekt, og så driver vi den socialøkonomiske del, som er caféen i sig selv. Michelle, som kommer på om lidt, Michelle startede som bruger her for lidt over et år siden, og er i dag ansat og er startet på HF, men det vil Michelle selv komme ind på. Så har vi Maja, som står derinde, som også er startet på ernæringsassistentuddannelsen. Hun er også ansat her i dag. Og det er nogle af, altså vi ansætter jo, ligesom Peter gør, vi ansætter dem, som vi selv har udklækket, og der er kommet videre og kan. Det er en del af den måde, vi arbejder på. Det er caféen. Så har vi et projekt på Lolland, hvor vi har 30 unge, hvor vi også har de 2 ben. Vi har det opkvalificerende projekt, hvor vi først får dem henvist fra kommunen. Vi skal gøre dem arbejdsmarkedsparate, sørge for, at de står op, går i bad, tager rent tøj på. Alle de her basale ting, som nogle mennesker ikke bare, det ligger ikke lige til højre benet hos dem, for de har aldrig haft nogen til at guide sig derhen. Den får vi videre, og der har vi så et lysstøberi nede, et lysstøberi, der hedder Living Lights of Denmark, hvor vi laver støber stearinlys. Det stod aldrig i mine stjerner, at jeg skulle være stearinlyssælger også, men det er så blevet. Vi støber stearinlys, vi laver genial genbrug, vi laver sjæl og ting, vi har fået varemærker registreret og sælger rundt omkring i Danmark. Efterhånden sælger vi de her lys rigtig mange steder.
Der har vi også arbejdet eller genereret arbejdspladser på både ordinære og særlige vilkår nede. Så har vi et projekt, det nyeste af vores projekter, det er oppe på Lerchenborg, det ligger oppe på Lerchenborg Slot oppe i Kalundborg, hvor vi har 10 unge mennesker, hvor det er endnu så nyt det projekt, at vi stadigvæk kun har den opkvalificerende del, men vi arbejder hen imod at lave den socialøkonomiske virksomhed deroppe, som hedder Genial Genbrug. I kan se nogle af de ting, vi er gået i gang med. Der hænger nogle lamper og ting og sager inde, som vi producerer deroppe. Og så søger vi aktuelt, en kommune, som kunne være interesseret i en ny socialøkonomisk virksomhed, hvor vi har fået en fantastisk mulighed for sammen med Ras Spa, vi sælger hans produkter inde i caféen, og kunne producere de ting for ham herhjemme, så han ikke skal til at rykke til udlandet med det. Så det kunne være, at der var en fremsynet kommune et sted. Jeg ved i hvert fald, at Frederikssund har meldt sig lidt på banen som interesseret til, at der ligger en helt oplagt mulighed for at starte en ny produktionsvirksomhed der. Men ellers så vil jeg overlade ordet til Jørgen, som lidt mere om, hvordan vi arbejder. Ja, tak. Jamen det første, jeg gerne vil fortælle lidt om, det er jo de projektledere, vi har, fordi det er jo en af dem, der er primus motor på det her. Det er dem, der står i frontlinjen, kan man sige, og det er dem, der gør forskellen i forhold til de unge. Så når vi går ud og ansætter, så er det utrolig vigtigt for os at finde den rigtige frontfigur for os. Fordi det her, det kommer rigtig meget til at handle om tillid fra de unge til projektlederne. Hvis ikke det er til stede, jamen, så kan man ikke arbejde med dem. Og noget af det, vi kigger efter, det er, at man skal være en nysgerrig person. Fordi man skal kunne lede efter i alle mennesker, er der en eller anden nøgle, man kan finde til, hvordan er det, man kommer videre med sit liv. Men der er bare ikke 2 mennesker, der har præcis den samme nøgle, så at sige. Så man skal lede rigtig længe mange gange for at finde præcis den rigtige kode til de enkelte. Det skal være til stede, og så skal man jo selvfølgelig få energi af at arbejde med mennesker, fordi ellers så går man simpelthen, brænder man ud i det her felt, kan man sige. Så man skal være rigtig god til at få øje på succeserne. Når tingene så lykkes, så vokser vores projektleder også, fordi så kan man gå hjem og tænke, det er lige præcis derfor, jeg egentlig valgte det her job. Man skal også have en intuition for, hvornår er det, man skal skubbe, og hvornår skal man lige holde lidt igen i forhold til de unge. For det handler også om, at hvis man skal vokse, jamen, så skal der også stilles til relevante krav, men også de krav, man er sikker på, at man kan honorere med ret og rimelighed. Fordi rigtig mange af vores unge, de kommer med en enorm usikkerhed og med enormt mange nederlag i bagagen, så det sidste, de har brug for, det er at køre ind i nye nederlag. Det vender jeg lidt tilbage til. Så skal vores medarbejdere, projektledere, skal være dygtige til den skriftlige del også. Fordi man kan sige, at når vi kører med en udslusningsprocent på omkring de 60, jamen det vil også sige, at der er 40%, der ikke kommer direkte videre fra os af. Det betyder, at for at der ikke bare går viden tabt, så skal vi være super gode til at få beskrevet, hvad er det, der har været arbejdet med, hvad er problematikkerne, og hvad er vores bud på, hvordan man kommer videre herfra. Og der kan være rigtig mange andre muligheder i systemet i forhold til det. Så jeg vil sige, at de 40%, der ikke kommer umiddelbart videre, det er ikke det samme som at sige, at de bare bliver lagt hjem på hylden igen. De kommer retur igen, velbeskrevet, og forhåbentlig med en række nye oplysninger, som kommunen ikke var i besiddelse af før. Uddannelsesmæssigt, så er vores projektleder, så spænder de bredt. Vi har en socialpædagog, vi har en socialrådgiver, vi har en elektronikmekaniker, som har mange års erfaring fra opholdssteder, så det er ikke så meget den uddannelsesmæssige baggrund. Det er i lige så høj grad de personlige kompetencer, man er i besiddelse af, og evnen til, hvad skal man sige, at være autentisk, fordi det fornemmer de unge. Som vi kan sige, men altså en udslusningsprocent på bare 60, det er faktisk, eller 55-60%, det er faktisk fint. Jeg tror, at landsgennemsnittet ligger på lige omkring 40%, og det er alt inklusiv, det er ikke bare de tunge målgrupper, det er samlet. Så kan man sige, at hvad er det så, der gør forskellen? Jamen det er det, at vi prøver at få det til at ligne en rigtig arbejdsplads, fordi at det nytter heller ikke noget, vi kører det så skånsomt, at når de unge så bliver sluset ud, jamen så er man slet ikke rustet til virkeligheden. Så det skal være noget, der ligner en reel arbejdsplads med rigtige arbejdsfunktioner, men selvfølgelig så rummeligt, at de unge de også føler, at de vokser med det. Det betyder også, at alt hvad vi gør, det er egentlig sådan har en dybere filosofi. For eksempel kaffepauser, jamen dem holder man samlet. Det er ikke sådan, at den enkelte unge sætter sig og drikker kaffe, når de synes, det er passende. Så drikker vi kaffe samlet. Fordi rigtig meget af det med at begå sig på en arbejdsplads, det er heller ikke kun de praktiske ting. Det er også lige så meget, hvad taler man om?
Og nogle gange må vi også sige, jamen så giver vi også filter på, hvad man ikke taler om, når man er ude på en arbejdsplads. Rigtig mange er ikke specielt orienteret i forhold til nyheder og så videre. Det er også noget, vi gør i. Og det er de lejligheder rigtig, rigtig gode til at få gjort. Det er også noget at gøre med stolthed, at når man laver rigtige ting, som man kan se, der reelt set bliver brugt, nogle af tingene kan sælges. På Lerkenborg, der går vi renoveret op, hvor man kan sige, jamen, at gå og male 300 meter planker, det er ikke specielt underholdende. Men når man så går ned og sætter plankeværket op og oplever, at der faktisk er en familie, der bliver super glad, kommer ud og roser det. De stole og de bænke, vi har sat i stand, de bliver brugt til et bryllup deroppe, og greven og grevinden kommer ind og roser. Så vokser det. Og det er det, der gør hele forskellen i det her, og det er derfor, vi ikke kan give slip på, at det skal være rigtig arbejdsfunktion. Så vil jeg også sige, så opererer vi lidt ud fra, det er sådan mere tilbage til projektlederdelen af. Jeg tror, det er Peter Ustinov, den britiske skuespiller, der har sagt, at man skal ikke tage sig selv alvorligt. Det, man skal tage alvorligt, det er det ansvar, man har over for andre. Så man må aldrig blive selvhøjtidelig i det her, men man skal tænke over, at præcis som der blev sagt i indledningen her, at det er faktisk menneskers liv, det handler om. Så det er alvorlige ting, vi har med at gøre, men det kan godt gøres på en god og en humoristisk og en levende måde. Så kan man igen sige, jamen, hvad er det så, vi kan gøre, som et jobcenter ikke kan gøre? Ja, et jobcenter er jo en kæmpe organisation, kan man sige, hvor at aktiviteten for den her gruppe unge fylder måske 5 eller 10% af det samlede. For os er det simpelthen kerneproduktet. Det betyder også dels, at vi har engagerede medarbejdere i forhold til det, fordi man har søgt det her job, fordi det er lige præcis det, man vil. Vi følger op hele tiden i forhold til det. Vi får samlet en ekspertise op, fordi vi ikke kun er i én kommune, men vi er flere forskellige steder. Så for os bliver det her ekspertviden, kan man sige, med hvordan det er, vi gør det. Og det bliver nemmere næste gang, man starter noget nyt op, så har man en bagage med i forhold til, hvad er det, der fungerer, og hvad er det, der ikke fungerer. Og så kan man også sige som helt elementært, hvis ikke vi leverer varen, jamen så er vi der ikke i morgen. Så det er også så lidt pistolpolitik for os. Vi er simpelthen nødsat til at levere varen, for ellers så er vi der ikke. Og så er der jo ære i det, i forhold til det. Og vi vokser også selv med det. Vi bliver også stolte, når vi ser resultaterne. Yes. Jamen det er vist det, jeg kan sige om det. Så må du hellere fortælle, hvordan det opleves i virkeligheden er. Ja. Jeg hedder Michelle, og jeg er 21 år. Jeg har været projektdeltager i Café Havehuset. Det startede sommeren 2012. Jeg skal fortælle lidt om, hvordan det har været for mig at være her, og hvad det har hjulpet mig. Så det har, i starten der gad jeg faktisk ikke være her. Jeg blev sådan lidt tvunget ud. Jeg havde en depression i vinteren 2011. Og jeg gik hjemme i 8 måneder. Og til sidst ville kommunen have mig ud at lave noget. Så de foreslog Café Havehuset. Og så tænkte jeg, at jeg var nok nødt til at gøre det. Og så kom jeg op og var til møde med Vibeke, og så tænkte jeg, at jeg prøver. Og så det er sådan lidt op og ned i starten, men så begyndte det faktisk at vende sig til, at jeg faktisk kom her hver dag. Fordi at der var plads til, at jeg kunne være her, som jeg var. Og der var andre i samme båd som mig, som jeg kunne snakke med og faktisk blive venner med. Og der var sådan, altså, man fik omsorg fra Vibeke og de andre piger, der er heroppe. Og hvis man havde det dårligt, så kunne man bare komme, og så kunne man snakke med en af Vibeke om det, eller nogle andre, hvis man har lyst til det, og så var det det. Der er plads til det hele. Det er altså, caféen har hjulpet mig med, at jeg er kommet videre. Jeg startede på HF her for 1,5 år siden, og jeg er blevet ansat heroppe. Ja. Og jeg er blevet mere udadvendt og mere selvstændig, og jeg er meget stabil også. Jeg tror, det var det, jeg ville sige. Tak skal jeg have. Jeg siger tak til dig, Michelle.